ud af 10 eller sådan noget. Den stil. Du kan også bare alt efter, hvor du skyder den af. Nej, man kommer ikke til at skyde så mega godt, fordi hvad spørger? Det giver ikke have noget forbi det med det spil. Skyd ud siden. Så er det ikke. Og så når jeg skyder lige på det, så tager du den bare. Yes. Jeg gider ikke have facen med på. Den sad ind i banen der. Det er dygtigt, hva'? Så må man Jeg har ikke nået mål, så lad den gå. fuck jeg i den. Og så en der skrev comment på vidt. That was unreal, man. Well done. Hvad fanden skriver folk? Bare sådan noget mega mange haters, så bare mega mange sådan noget. Nice. Det var sådan, that was unreal, man. Well done. Og så skrev jeg, well, I'm quite modest, but in my opinion, this was way better than Zlatan's goal. Så du det? Ja, du skal også bare lave Zlatan Recreation goal. Ja, men jeg er sådan lidt, skal jeg til at sagt det bare. Nej, det behøver du ikke. Det er jo Sådan, fucking det tror jeg nemlig ikke, og det siger jeg. Men så bare fordi jeg skal jo kalde det bicycle goal, for at der kommer views. Fordi jeg kaldte det bare Zlatan Ibrahimovic Amazing Goal Sweden versus England 4-2. Og det fik det omkring sådan 15k views på den. Den havde 3k i starten, og den var ikke uploadet til den samme dag. Så det er pænt super views. Du kan også bare lave, hvor den ligger på siden. Der var også en video, den havde 4,5 millioner efter 15 timer. Så blev den så fjernet på grund af copyright. Og så er der to andre. En der har 2,5 millioner. En der har 2,5 millioner, en der har og en der har 2 millioner. Og så en masse andre med sådan en halv million til 100.000. Hvad? Hvad? Zlatan